Har du fået lidt kaffe? Jeg har også kaffe af. Du har kaffe? Jeg har taget kaffe, det hænger og Gitte kom. Og nu har jeg så taget med dem, og nu har jeg taget en gang til. Det, der er jo så ikke for meget kaffe. Jo, men det kan jeg godt lide. Okay. Det skal du ikke bruge dig om. Ja, jeg bor på eftermiddag aften og så videre. Det er jo... Hvor mange kopper drikker du egentlig om det? Jeg bruger så en krus fuld om morgenen. Og... Årets nytårstaler på TV3 Østjylland er Inge på 88 år. Hun har altid boet i Aarhus, arbejdet som hushjælp fra 14-årsalderen, bor i dag i et rækkehus og har 3 børn, 7 børnebørn, 10 oldebørn og 10 oldebarn. Har altid ønsket at sige sin mening i en nytårstale og har en bøn til politikerne. Kom ud og snak med almindelige mennesker, inden I laver landets love. Jeg altid ønsker, at jeg får lov til at holde en nytårstale, og det får jeg sige i anledning til i år. Og hvorfor jeg gerne vil tale, det er fordi nu er bæret løbet år. Tænk sig, altså, at de udlændinge, de skal diktere, hvordan vi skal leve herhjemme. Jeg mangler en opbakning fra både vores statsminister, vores kulturminister og undervisningsminister. De burde tage bedre fat om, at vi ikke skal lave om på vores dejlige salmer og sange. Og vores kultur, den skal vi altså bevare i Danmark. Jeg husker for nogle år tilbage, var der en mand, der sagde, hvis vi ikke passer på, så vil de tage overhånd her i Danmark, de udlændinge. Og nu viser sig det rigtigt. Så har jeg en klage mere endnu. Jeg synes jo altså sådan noget som regeringen, den fortæller os aldrig noget om, hvordan at tingene de skal foregå. De snakker kun om hinanden derinde. Jeg har stadigvæk ikke fået forståelsen af, hvordan den her genopretningspakke, den skal du. Og så taler man om, at man skal sætte folk på kursus. En mand, han skal lære at svejse. Men hvor skal han gå hen og få arbejde bagefter? Jeg forstår det ikke, for vi har så mange arbejdsløse. Og nu har vi så alle de udlændinge, der kommer og arbejder billigere end vores arbejdere. De får lov til at være her. Hvorfor kan arbejdsgiveren ikke finde ud af at bruge de danske arbejdere? Og det er regeringen, der siger, vi er dikteret fra EU, så må vi overhovedet ikke selv bestemme. Og det er altså arbejdsgiveren, dem er der altså noget i vejen med, for de burde jo tage de danske arbejdere ind i stedet for de polske. Det er noget, jeg ikke rigtig forstår. Jeg står i den genopretningspakke, vi skal have, for jeg har ikke set noget, der er kommet i gang endnu, og jeg ser stadigvæk, at vi får flere og flere arbejdsløse. Nu fyrer de folk alle vejene fra, og de ting, vi skal have eksporteret, de er alt for dyre at lave herhjemme. Hvor ligger fejlen? Er det fordi arbejderne får for meget, eller er den, der får kontantløn, der får for meget og ikke gider arbejde? For der var mange, der godt kunne komme ud og lave et stykke arbejde, som ville gøre gavn for Danmark. Hvad mener I om, at de gik ud og tog et skuffejern og gjorde alle gaderne rene for ukrudt, som er grå imellem fliser og træer vokser derop af? Det kunne kontanthjælpsmodtagere godt gøre, for de er ikke så dårlige, at de ikke kan bestille noget. Der er ingen, der siger, at de skal arbejde 14 timer i løbet af en uge. De kan måske arbejde 10. Og det er altså vores regering. Og jeg siger altså, hvis det der med de sange og salmer, det ikke kan blive lavet fra regeringens side, så må vi altså have skoleinspektøren eller skolelæreren eller præsterne og biskopperne til at fortælle, at vi er danske, og vi vil blive ved at være danske, og det bliver vi ikke, hvis vi skal til at rette os ind efter alle de forskellige udlændinge, der er her. Vores danske, det skal vi bevare, og det har vi gjort i rigtig mange år. Og jeg synes altså, at vi bærer os rigtig dumt ad, og regeringen den bærer sig rigtig dumt ad med ikke at sørge for, at vi alle sammen har det godt. Og jeg ved, altså kontanthjælpen, hvis de kan få så meget for den kontanthjælp, hun har fået i 20 år, så forstår jeg godt, at folk ikke vil give hjælp til noget andet mere nu. Nu er det der med de her salmevers. Jeg er ikke rigtig klar over, hvilke nogen der skal fjernes. Jeg har hørt noget om, det var fra et barn, der født i Bethlehem. Der er nogle vers, som ikke må blive sunget af indvandrerbørn. Nu kalder jeg den for indvandrerbørn, det er jo den anden. Det er den anden befolkning, der forlanger det. Og der må vi altså fra regeringens side sige, der stopper vi, for vi har vores egne salmer haft dem i 100-vis af år. Vi har nogle virkelig dygtige digtere til at lave de sange. Og der er ingen af os, der har gået i skole i tidligere tider. Vi har lært alle de salmer, der var til julen, og det vil vi altså bibeholde, også med alle de vers, der er. Og det burde både finansministeren, jeg har sagt, kulturministeren og statsministeren og
undervisningsministeren, de burde tage hånd i hanke og vise sig som nogle mennesker, der forstår og dirigerer vores land. For det gør de altså ikke, når de bare siger, åh, de må nok kunne forstå, hvad jeg siger, halvt om halvt. Og det duer ikke, at man kun kommer med en halv bemærkning. Man skal komme med en hel bemærkning. Og jeg ved ikke, for sådan en som dronningen for eksempel, hun holder jo en meget fin nytårstale, men på mig at se, så må hun heller ikke sige alt det, hun gerne vil. Nu vil jeg have lov til at brokke mig over den selvværelse, vi har i dag. Fordi vi skal lade os diktere, og vi skal finde os i, at de skal både gå med, det er fordi de går med tørklæder, ja, det må de så, de mennesker, der gør det. Men vi har mange forskellige religioner her i Danmark, og vi kan godt leve sammen med dem alle sammen. Vi har både pinsemissioner, vi har katolikker, vi har adventkirsten, og vi har, ja, vi har mange forskellige kirker. Og vi kan alle sammen leve sammen, fordi vi accepterer hinanden, som vi er. Og de andre, de flytter til Danmark, og så må de virkelig indordne sig de forhold, vi har herhjemme. Ellers så har jeg et gammelt ordsprog, der siger, land skal ikke følge, eller land fly, så kan de rejse hjem, hvis de ikke er tilfredse med at være her. Og nu tager vi sådan en ting som postvæsenet. Nu skal vi til at flytte vores postkasser derud. Nu er jeg en gammel kone, jeg skal gå 12 meter ud for at komme til min postkasse. Det er ikke sikkert, det er spurgt sjovt, når det bliver snevejr. Men tænk sig, at man kan se i fjernsynet, at de skal flytte deres postkasse, fordi det mangler 1 meter i at stå ned til haveindgangen. Det er fuldstændig vanvittigt. Og postbuden, de siger, ja, det er da meget godt, men vi skal have dobbelt så meget på vores cykler, fordi vi skal jo ikke gå op ad indgangene. Nu har vi fået postkasser sat op, men jeg har nøjst sat en sæk hen over den, fordi de bare begyndt at putte posten ind i postkassen. Og loven gælder først fra 11. det 2. januar. Tænk sig, at vi skal påbyde al verdens ting. Kun vi ikke få lov til at leve det liv, vi har levet før i tiden. Postvæsenet, jeg ved ikke, om de må fyre folk, eller hvad de gør, siden de tror, det skal være så nemt. Men det er jo ikke så nemt alligevel, hvis de skal have dobbelt så meget på deres cykler. Så får de alt for meget arbejde. Jeg kan jo se, hvordan deres reklamer de ligger i poser rundt omkring, og så skal de pakke dem op og tage dem med, når de kører videre op ad den ene gade og den anden gade. Jeg ved ikke, om man synes, det er det helt rigtige for et postbud. Jamen, det er nok ikke så overanstrengt, når postkassen kommer til at sidde derude, men hvad vil han gøre, når den er drivbåd og sne? Skal vi så have sådan en båd post ind ad døren? Jeg har altså langt ned til min postkasse, det er der flere, der har, hvor jeg bor. Og jeg synes altså, det er at diktere os for noget, som vi slet ikke har brug for. Nu har vi så det der med fattigdom i Danmark. Ja, det kan godt være, at nogen de bruger deres penge forkert. Og det kan vi jo egentlig ikke bebrejde regeringen. Nu er der nogen, der har søgt julehjælp. Og så viser sig, at de har slet ikke brug for den julehjælp. Jeg ved, de sorterer godt nok ved de forskellige instanser, hvor de udleverer julepakker. Men vi får aldrig hørt, hvad de mennesker de har af penge, og hvad de bruger af penge. Fordi en kan jo godt drikke pengene op, og en anden kan gå i biografen 7 gange om måneden. Og så har de ingen penge til huslejen. Det er jo, som jeg siger, i gamle dage, jeg kan huske fra min barndom, der blev det jo skovlet sne, mens en skovl. Og der var der arbejdsløshed, og der stod folk med deres egen skål nede på arbejdsanvisningskontoret. Og de var så glade, hvis de bare kunne få en dags arbejde. I dag er det ikke rigtig nogen, der accepterer den slags ting. Og det burde man jo kunne gøre i dag også. Det er bare vores lønninger på vores eksportarbejde, det bliver for høje. Og det kan ikke passe, at vi sender alt vores arbejde over til Kina eller udlandet for at få det lavet. Det bliver vi jo ikke rige af. Der forstår regeringen heller ikke lige at sørge for, at vi beholder vores arbejdspladser hjemme. Nu har vi så alt det med forurening. Jeg ved ikke rigtigt, om regeringsmedlemmer de forstår det. For når man nu tænker på det COP17-møde, hvor mange har fløjet dertil af de mennesker? Hvor meget har de brugt på CO2-udslip? Vores busser de kører helt forkert, og det viser sig jo på et tidspunkt, at deres filter, det er jo heller ikke engang i orden på busserne, heller ikke på lastbilerne. Det er noget, som nogle mennesker, de siger, vi skal have en ring udenom, og man skal ikke kunne køre ind i byen. Men vi skal da også have alle de folk, der skal aflevere varer til forretninger, og de lastbiler, jeg tror simpelthen, de forurener mere end en ganske almindelig personbil. Og hvis vi tager og siger, at de må ikke køre ind i byen, så tager vi alt
arbejde væk fra de forskellige forretninger, for så er det jo ingen, der kommer der ind og handler. Så det der med at få rent, jeg ved ikke rigtig, hvordan... jeg tror ikke, at regeringsmedlemmer, de ved, hvordan det er, for de flyver selv mange flyvemaskiner, både til det ene og det andet. Fortæl mig, hvor meget CO2, der bliver, der går ud i luften med det der. Det er nok meget. Det forstår jeg ikke rigtigt, at de skal... jeg forstår ikke, at de ikke kan finde ud af, at de holder så store møder, og så de ikke kan finde ud af, at de selv har lavet sådan en griseri. Ja, nu har jeg så lavet en masse brok, og det skulle godt nok have været en nytårstale, men det er det, jeg har tænkt over hele 2011. Så jeg håber, I kan hjælpe mig lidt med, at jeg har sagt det der. Og så vil jeg ønske alle sammen et rigtig godt nytår. Tak for det.